Og vi skal slutte af med et nummer, som jeg har skrevet et lidt specielt sted. Jeg blev forelsket i Leonard Cohens nummer Chelsea Hotel, og flyttede en periode over på det hotel i New York for at skrive den her plade. Og for dem, der ikke ved, hvad Chelsea Hotel er, så er det sådan et savn om et gammelt rock'n'roll hotel, hvor en masse legender har festet og gjort ting og sager tilbage i tiden. Det er ikke et specielt fancy hotel. Der er en gammel elevator i det her hotel. Og da jeg trådte ind i den for at tage elevatoren op på mit værelse, der fik jeg bare lyst til at skrive en sang om den her elevator, hvor jeg ved, at Bob Dylan har stået. Så jeg forestiller mig, at Bob Dylan har stået der, og Leonard Cohen har stået der, Patti Smith stod der, måske stod Janis Joplin rigtig tæt på mig. Måske. Og så jeg gik op på mit værelse og gik i gang med at skrive en sang på den her elevator, det kørte ikke. Så jeg gik tilbage i elevatoren og besluttede mig for ikke at forlade den, før jeg havde skrevet et færdigt nummer. Så der kommer et nummer, der er skrevet over 5 timer i elevatoren til Chelsea Hotel. En lille bonusinfo er, at hvis man har pladen og lytter godt efter, så er der en fyr, der hedder Justin Hawkins, som er forsanger i et band, der hedder The Darkness fra England, der synger kor. Det er bonusinfoernes aften i aften, tror jeg. Her kommer Riding Elevators. Klap her, så det har været fantastisk. That you bring all your friends next time that we come back, because I brought all my best friends. And tusind tak for det.